Hey Sofie, skal vi spille The Forest? Vi skal alle sammen dø. Hey folkens. Vi skal alle sammen dø. Sofie 2015. Sofie, hvad? Sofie, du moonwalker. Det du moonwalker. Hvad? Nu moonwalker du ikke længere. Ja. En gang imellem, der teleporterer du bare, så lige pludselig står du et sted, så står du lige pludselig et helt andet sted. Det der mad, der vi putter på bålet, hvornår kan vi tage det af? Når du kan gå ned og kigge på det, og der så står E over det, så er det færdigt. Okay. Så det betyder, at nu har jeg den her, og så kan jeg lægge C. Sådan, ej. Nej. Ej. Jeg synes allerede, det er... Undskyld, jeg kan ikke tage det seriøst, men prøv lige at stå igen og sige sådan ej, med den der lyse stemme der, mens jeg kigger på dig. Kom lige her, Lizard. Jeg vil bare spise dig. Hallo, vi skal have lavet de her. Er du klar, hvor livsnødvendige de her? Dræb den sådan der. Jamen det er fordi, der er Lizards over det hele. De her, det er livsnødvendige. Nå, vent, nu. Eat. Okay, nom. Så vi skal kun lave, jeg kan klikke C på det her. Hvorfor kan jeg klikke C på det? Du kan ikke klikke C, så ødelægger du dem. Sten. Jamen, hvad sker der helt præcis, hvis jeg klikker C? Så fjerner du den. Så fjerner jeg den? Fjerner du den. Det er sgu da dumt. Det er min have. Taget betragtning af sidste afsnit, der formodede jeg sådan at ødelægge, jeg tror sådan 3 stykke salamander, fordi det bare, jeg ved ikke, gjorde ingenting med den. Eller Oni, kom. Vi skal fælde træer. Skal vi fælde igen? Jamen, skal vi ikke have den der borger der med? Nej, vil jeg du har taget den fra mig. Nej, vil du endnu bedre? Du går hen og nakker træer, ikke? Fordi når at du fælder et træ, så kan jeg jo tage den med det samme og putte den herhen, fordi det er glitchet. Prøv at se, jeg allerede puttet et stykke træ hen nu. Ja, fordi jeg lige har puttet et stykke træ i. Ja, nemlig så skynder du dig bare at fælde nogle træer, fordi så kan tager jeg dem bare herfra. Kan du ikke komme hjem med at fælde træer, fordi så kan jeg bare proppe dem i bord. Nej, vent, jeg gør det. Så skal du gøre et eller andet, fordi jeg gider ikke være den eneste, der arbejder. Det var nemlig lige præcis det, der var, jeg sagde. Du fælder træer, og så kan du nemlig bare putte det i den der borger, der er derovre. Og så på magisk vis, fordi det her spil her, det er så realistisk og survival, så teleporterer det herover. Fordi, du ved, fuck logic, ikke? Logikken i det her spil er fantastisk. Logik. Smukt. Flot arbejde. Du ved, hvad man siger to... Hold da op, det var lyden af tre. Det var et... Åh! Sofie! Det regner, og det tordner, og... Ja. Det er super ubehageligt, det kan jeg ikke lide. Jo. Så nu har vi sådan en lille botanikhave. Er det det der? Ja. You're cold and wet. Build a fire to get dry. Jamen, det har jeg jo allerede, sådan. Du skal stå med det. Nå. Fordi så kan man eksempelvis plante medicin, så jeg kan genopleve dig, hvis du nu dør og omvendt. Ah, men det er jo smart, at du kan genopleve mig. Det vil jeg personligt selv mene er rimelig vigtigt. Og så... Ups. Træet falder om den kære vej. Nå. Og så... Ej, jeg bliver helt skræmt, når jeg er herovre. Og så, så kan man også plante bær, for hvis du finder ud af, hvilken bær man ikke må spise. Og så er vi unfinite amount of food. Jamen ved du hvad, så er det jo alligevel et godt lille sted, der vi har placeret os her, er det ikke? Jo, hvis der nu var nogle bære, så ville det være bedre. Ved du hvad, lad os bare lige huske at sige endnu en gang i det her afsnit her, fordi det formåede vi igen at glemme at sige i starten af afsnittet, vi har fået det her sådan, vi fik det her sådan dejlige spil her fra Playgames fyrene. Og dem kan vi godt lide. De er rigtig dejlige, de er rigtig lækre. Hvis du sidder derude og tænker, ej ved du hvad, jeg vil spille det her spil her, der glitcher så meget. Så lad være med at købe spillet inde på Steam. Det er nemlig ikke det værd at købe spillet inde på Steam, når du alligevel kan købe det inde på Playgames, når du kan få det en hel del billigere. Så er det, det er en lille bitte anbefaling fra os til jer. Vi har allerede nok træ nu. Jeg har bygget alle vores botaniske haver. Så behøver vi ikke at løbe eller? Så mange gange, hvis jeg nu bare fælder en masse træer. Jamen, det er da en god idé, men... Hvad skal jeg så bygge? Det ved jeg ikke. Hvad har du lyst til at bygge? Skal jeg bygge en en cabin er decideret 82 stykker træ. Det er rigtig meget træ. Det byggede jeg på et tidspunkt. Kæmpestort. Jeg ved ikke, skal vi sige storage? Måske furniture? Traps. Vi skal have traps, det er en god idé.
Jeg har ingen idé om, hvordan det her det fungerer. Jeg har heller ikke. Jeg har aldrig bygget en trap. Effigies? Hvad er nu det for noget? Motherfucking effigy. Det er sådan lidt som de der, vi har set. De der, hvor folks hoveder er på. Nå, det er sgu da mega smart. Sådan skal vi da have. Nogen skræmmer alle kannibalerne væk. Må jeg bygge sådan en? Okay. Men jeg tror også ikke, vi har kropsdelen nok til det. Der! Vi kan tåle blå bær. Okay, Sofie, jeg har brug for 3 sten og et zombiehoved. Sofie! Der er en kannibal! Sofie! Ja? Men så får du et hoved. Dø! Au! Sofie, han dræber mig! Sofie! Var det ikke kun med mig, der lige kom en eller anden stemme i spillet? Lige med mig, der kom altså en rigtig, rigtig uhyggelig stemme. Jeg kommer løbende, men jeg har ikke noget stamina. Hvad har du gang i? Jeg blev faktisk sådan rimelig bange der. Jeg ved ikke hvorfor, de skræmmer mig. Hvor er der en kannibal? Jeg mangler en sten, har du det? En. Fedt mand, ej. Det er sådan lidt feng shui. Det er sådan lidt feng... Hvad nu det for... Jeg har en lighter. Undskyld, jeg kan ikke tage det seriøst med din lyse stemme. Det der mandige look, du har. Og så måden var på, da du af og til moonwalker. Ligesom som da du bare har lyst til. Sådan af og til der moonwalker du bare. Bare så. Nu moonwalker jeg. Dø. Tak for det. Han er ikke død, før du har fået ham til at springe i luften. Jamen det ved jeg godt. Sofie, jeg ved ikke, hvordan jeg skal fortælle dig det her. Men jeg har samlet hans hoved op og brugt det som dekoration. Jeg er rimelig sikker på, at han er død. Jeg synes, han er flot. Hvad siger du? Jeg synes, han er flot. Jeg synes, han er sådan lidt feng shui. Jeg synes, det er det. Sådan lidt feng shui. Der er sådan lidt feng shui over det. Det kan jeg godt lide. Det er sådan lidt lækkert. Hvad for nogle FG's må jeg så lave? Må jeg lave sådan en crazy en? Sådan en små, simple, small. Vi laver sådan en small en. Lav nogle store nogen. Den kan man sætte ind til. Men den har jeg brug for 3 hoveder til. Den er farlig, den her. Der var 3 pinde, og så er der bare lige 2 hænder og 2 fødder, og bada bum. Jeg mangler 3 sten og 3 hoveder. Kan du fikse det for mig? Jeg kan ikke skaffe dig nogen hoveder. Er du sikker? Simpelthen ikke, hvor jeg skulle skaffe det. Sofie, ikke for noget, men jeg skider en snemand hver eneste gang, at det er, at du falder træ, og du glemmer at fortælle mig om det. Fordi lige pludselig, der hører jeg bare lyden af det der træ, der bare... Undskyld. Sofie, det er tordner. Ja? Og nu regner det. Sofie? Det her, det skulle du næsten se fra min vinkel. Jeg bærer 2 stykker træ, samtidig med at køre den der vogn der. Det er fordi, du er pumped. Det er mega fedt ud. Det er fordi, du er pumped. Du er bumstærk, er du? Jeg er mega stærk som mand. Du er bumstærk, altså. Sofie, vores ild er gået ud. Hvad gør jeg? Send din lighter. Jamen, det er en i. Og så lighter. Tryk på L. Hvad? I? Nej. Tryk på L. L. Hvorfor sagde du ikke bare det noget før? Hvad? Sofie, den gik ud igen. Sofie? Jeg har taget den forkerte økse på. Hvad? Jeg har lige lagt mærke til noget. Hvad så? Vores bål står i vand. Gør den det? Lige ved siden af. Altså det eneste jeg kan se, det er sådan at den umiddelbart svæver en lille bitte smule. Altså det der feng shui. Det kan jeg godt lide. Det er sådan lidt lækkert. Nej, det er lige nogle gange, den står i vand. Så hvad har vi indtil videre? Vi har en træting, der er, at vi kan bære rundt, som der er glitchet. Sådan så det er, at vi kan... Det er faktisk meget sejt. Så det er, at vi kan teleportere 3, som det er, at vi lyster. Det vil jeg faktisk sige, det... Sofie, hvad er det for nogle ulækre lyde? Kan du ikke bare dø, din vamle salamander tissemand eller andet, altså? Måske var jeg sgu mere forlydende spil. Når du siger noget... Og mærkeligt lyde, så kan jeg... Sådan der.
Og se her, hun, jeg har lavet bær. Jeg har lavet bær. No energy, shit, AIDS, lort. You're cold and wet, build a fire to get dry. Sophie, for satan, jeg vil være skidens nemmand igen. Jeg tog bare armor på. Sophie, hvordan tænder jeg bålet? Okay, det ligner altså, vi står i vand igen. Det gør vi da også. Sophie, hvordan tænder jeg bålet? Jeg er faktisk ikke sikker mere. Jeg kan ikke finde ud af det. Vi vil aldrig nogensinde overleve. Det er derfor, vi ikke skal være på en kannibalø sammen. Nej. Du trykker E på bålet med lighteren. Jamen det gav jo slet ikke mening. Low energy, get, eat something or get some rest. Skal jeg bare gemme for at få rest? Det tror jeg. Se. Virker det? Virker det? Nej, eat something or get some rest. Sophie, jeg er nødt til at sove, men jeg kan ikke finde ud af at putte sove. Nej, så spis. Nej, men det... Sophie, du kan ikke sige til... Hvor okay. Meget her er det forbudt til at hjælpe, ikke? Jamen kan vi ikke lave sådan et lille... Kan vi ikke lave et lille tag henover det? Tror du ikke, det kunne hjælpe? Tror jeg altså ikke, man kan. Men vi kan lave et gazebo. Okay, vi skal bygge et shelter. Fordi der står, a shelter will restore your energy. It can be used to hide from predators and also save your game. Bigger shelters can be used for storage. Har vi sådan et hunting shelter? Hvad for en? Hunting shelter. Det er sådan, det er step one i basics of survival. Det har vi ikke. Hvordan, jeg kan ikke finde ud af at dreje den rundt, den her. Ja. Ja. Og lære en. Det gør, ej, det er da smukt, det der. Der. Så Sophie, kan du hjælpe mig med at bygge den her? Hvad snakker du om? Den her dekadems, der lige her. Og den der. Den dekadems, ja. Vi mangler en sten. Dukka. Vi mangler altid en sten. Åh, bålet virker nu. Hvad? Du får dig til at lyde som om, at bålet var i stykker. Det er fordi, det regnede. Ah, men mit bål har fået virus. Nej, det er fordi, vi ikke har noget at putte på. Vi har ikke nogen blade. Nej. Fuck dig. Der er en kanibale, Sophie. Åh. Oh. Det går til igen! Sophie, der er søger på den! I got it! Husk at få hovedet. Husk at få hovedet. Hovedet triller. Hovedet triller. Hovedet triller væk. Hovedet er mucho meget vigtigt. Okay, jeg fik et hoved. Jeg ved ikke, om den havde flere end en. Jeg har også et hoved. Nogle gange til droppe de to. Jamen ved du hvad, så lad os lige bruge den her over til den her statue. Og se, hvor sød vi sidder. Prøv at kigge på hinanden. Prøv at kigge på mig, Molly. Jeg har et hoved. Det her, det er et meget flot hoved. Vi mangler kun et hoved for at have lavet den der færdig. Den der dekadems der. Nu skal vi have en zombie mere til jer. Og vi mangler en enkelt sten. Jeg synes altid, vi mangler en sten. Er det der ikke en sten, jeg kan samle op? Jo, det er det da. Sådan der. Sophie, jeg er gevaldig sulten. Yay! Nej, men Sophie, jeg sover lidt. Hvad, har jeg sovet lidt nu? Nej. Eat something or get some rest. Vi har brug for blade. Jamen, Sophie, jeg... Vi kommer til at dø. Low energy, eat something or get some rest. Der er mad lige der jo! Wow. Der hvor jeg har plantet mad. Wow. Jeg kan sgu ikke se... Jeg kan ikke se noget mad. Kan du ikke se mine bær? Nej. Jeg er lige... Jeg kan ikke se en dyt. Hvorfor kan du ikke se mine bær? Det er sådan et spørgsmål, hvis ellers selv var der i. Altså, jeg kan æde den her snackbar her, og så kan jeg sige restore some energy. Og så har jeg har masser af alkohol. Vi kan godt lide alkohol. Hvad? Tænder? Jeg har masser af tænder. Tænder kan man kun bruge til at lave medicin. Vi kommer til at dø, Uni. Lad være med at sige sådan noget vås. Vi kommer til at dø. Det der røde noget der... Der er nede i højre nederste hjørne. Hvad er det for noget?
Hvad for noget er det? Det røde noget. Det røde ud til venstre side af højre hjørne. Åh, ja. Det er dit health. Jamen, der har jeg sindssygt lidt. Så skal du snart dø, Oli. Jamen, det har jeg jo ikke lyst til. Så må du tage noget medicin. Jeg tror ikke, jeg har noget medicin. Jo, der har jeg. Der var du heldig. Hvordan kan vi ellers... Jeg har nogle blade. Hvordan kan vi ellers lave noget medicin? Var det B? Ja, tak. Sådan der. Okay. B Step har 20. Altså ikke svaret på alt. Fire. Scare off enemies. Yes, sir. Basics of survival step 3. Here's an example of two similar looking berries. One is edible, the other poisonous. Jeg tager på eventyren i at finde ting. Okay. Hvis jeg dør, så dør. Okay. Hvis at der du finder nogle bær, der er dark, shiny, black color and form in pairs, så må du ikke spise dem. De er giftige. Og så er der sådan nogle andre nogle, sådan nogle oval leaf blueberries. Så blåbær, godt. Ja. Det var nok en ret god idé, at der var det, jeg ikke læste til der sådan basics of survival, da der var, jeg startede det her spil herop. Ej, salamander. Skal vi lege fangeleg? Det tog ikke særlig godt til, er du vel? Nej. Lad nu, ja, faktisk placerede os rigtig dårligt. Vi skal ikke bade sådan der. Nu er du død. Can't carry any more raw lizards. Ja, det er lidt noget møg. Så siger vi storage. Og så siger vi lock set, rock holder, custom building, basic wall, defensive wall, wall with door. Men det er ikke så godt. Det er underligt. Det forstår jeg ikke. Nå. Jeg har nået til enden af verden allerede. Sofie, hvor er du? Jeg løber. Jeg prøver at finde ting. Derovre er du. Kan du se mit navn? Ja. Du kan se mit navn. Fordi jeg er Sofie. Okay, det her det er... Blackberries. De er giftige. Dem må jeg ikke spise. Godt, Lasse. Det er sådan, det er godt, at jeg ikke kan holde mig selv i ørene, når det er, at du ikke er her til at gøre her. Gør det. Jeg er dansk godt i dag. Jeg gør det smukt, virkelig. Ej, der er en træstupua. Det får mig bare op at køre. Og så er der en... Hvorfor kan vi ikke bare nakke de der dekorationer, der folk allerede har lavet? Det ved jeg ikke, det må man ikke. Ej, der er sådan nogle blomster her, hvor der er, jeg kan klikke E på, og så er der blad. Som plus her. De der. Hvad er det for nogen? Marigold collected. Uha. Det er lizard skin. Marigold can be combined with aloe vera to make medicine. Se hvad jeg sagde. Ja. Nu der er jo alle sådan nogle andre dem her, dem må jeg godt spise. Ja, okay. Dem der er blå, må man godt spise. Hvad med dem der er hvide? Ved vi det? Det ved jeg ikke. De bær der... Hvad var det? Det var mig. Nå, hvor er du hen? Jeg er nede i huset. Du er nede i huset? Ja. Render du rundt og spiser? Måske. Jeg synes, det er meget underligt, hvordan det er, at jeg hører lydene, som om det er mig selv, der spiser, men i virkeligheden... Der kommer bare... kannibal! Hvorhen? Hvorhen? Ja. Over ved huset? Ja. Sofie, for satan der er, mand. Jeg skider en snemand. Selvom der ikke er nogen... Kom her! Motherfucker! Husk at få dens hoved. Du nakker den først, jo. Ja, easy peasy lemon squeezy, ikke? Jo. Oh. Har du fået dens hoved? Titties! Titties? Har du fået dens hoved? Ja. Jamen, så kom herover, fordi så kan vi nemlig fuldende vores Feng Shui statue. Den står lige herover, hvor jeg er. Motherfucking FG. Jeg lægger lidt kropsillet over det hele. Can't carry animal lizard skin GG. Da, her er vores Feng Shui statue. Har du husket at tage arme på? Har jeg husket... Se, så kan man sætte ild til den! Okay. Hvad? Jeg har sat ild til den. Nej, du har ej. Det har jeg ved mig. Det kan jeg ikke se. Synkroniseringen i det her spil er fantastisk.
Så, nu har jeg også sat ild til den. Hvad? Ej, hvor er det smukt. Jeg har sat ild til den. Hvad gør fuglene så? Nu skal vi sætte os på den. Ja, det var en god idé, når der er ild i den. Kloge fugle. Kloge fugle. Nå, ved du, jeg laver endnu en dekoration med sådan noget feng shui noget, fordi det kan jeg godt mærke, det er bare mit speciale, Sofie. Okay. Det er at lave de her sådan flotte ting og sager her. Effigy, large effigy, arm effigy. Se, det lyder sådan lidt frækt. Det kan, det er feng shui. Jeg er sikker på det. Og jeg mangler næsten alting til at lave den. GG. Sofie, jeg kommer altså med dig, fordi det er lidt for kedeligt, når jeg render rundt herovre. Jeg kommer bare lige hurtigt tilbage. Godt, nu er den. Edderkop! Dræb den. Edderkop. Hvad jeg kan se. Fordi jeg har nogle ting til din FG. Ja. Det er godt, da. Jeg samler også lige nogle sten op så til den. Det mangler jeg. Hvad er det? Ja, det er sådan en arm FG. Der er sådan masser af arme, der skal til. Eller motherfucking FG. Ja, fordi... Den der er det. Hvad? Har du autobygget den færdig? Jeg havde rigtig mange arme på det. Ja, det kan jeg... Hvor mange arme har du lige haft, hvis du bare lige kunne... Badabum, badabing, og så bare... Rigtig, rigtig mange. Så samler jeg lige en masse pinde op og så videre. Hvad? Er der noget herovre? Der er en sten... Nå. Can't carry any more sticks. Nå. Nej. Jamen, jeg kommer nu. Nej. Jeg skal bare lige ud og svømme. Er du klar? Hvorfor det? Plaske, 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 plaske. Plaske, plaske. Jeg spørger dig, hvorfor du er taget ud at svømme. Fordi at alt det der zombie... Er det zombier, eller er det kannibaler, eller er det begge dele? Er det begge dele? Nej. Er du sikker? Ja. Nå. Hvorfor er du gået der? Det ved jeg ikke. Jeg er lige her. Kannibal! Hvorhen? Okay, ved du hvad? Ved du hvad? Hvor er de der? Du jeg ikke, fik jeg nogensinde taget mit armor over på, spurgte du mig om? Nej, men fik du taget din armor på? Hvordan tjekker jeg det? Dit lizard skin. Hvad? Dem har jeg sgu da sådan 5 af. Dem har jeg ikke brugt en eneste af dem. Jeg kan høre det. Gigi! Wow, nu er jeg bare sådan en hardcore motherfucker. Wow. Tak for det, Sofie, det vidste jeg engang. Hold da op. Gigi. Skal vi ikke lave sådan en large FG? Uha! Sofie! Det her, det er feng shui på højeste niveau. Jeg tror ikke. Vi skal finde deres grotte, kom så. Jamen jeg tror virkelig, du vil kunne lide den her. Jamen vi skal finde deres grotte. Jamen hvor er du henne? Der er ting i. Hvor er du henne? Du er helt derovre, Sofie. Nej. Jamen. Jeg ved ikke, om det vil være en god idé, at vi gemmer det her til næste afsnit. Okay. Skal være så flabet at gøre det. Har du lyst til at komme herover og lave slutningen på afsnittet sammen med mig? Nej, så skal jeg hele vejen derned. Hele vejen? Åh, du er bare en dognlæs, det ved du godt, ikke? Okay, der er kommer jeg! Nå, kan jeg tage armen frem? Kan de? Det var... Sådan der. Okay. Undskyld, jeg har tænkt mig at tage den her arm her frem og være sådan lidt hej hej, sådan farvelagtig. Det fungerede bedre i mit hoved. Kan du ikke lave outroen, Sofie? Fordi det ser så sjovt, når du snakker med din kvindelige stemme, og du har dit mandlige look. Sofie. Jeg kan ikke snakke som mand, når jeg er forkølet. Nej, du skal bare snakke som dig selv. Kom så. Okay. Tak, fordi I gad os ved. Og vi ses i næste episode, hvor vi finder grønnen. Husk også at like det afsnit her, hvis du godt kunne lide det. Selvfølgelig også, hvis der du følger med. Efterlad også en lækker kommentar, det vil være super lækkert. Og husk at klikke subscribe, skråstrej, abonnere. Åh, kan det bælge dig ned! Hvis du skal have en notifikation, næste gang, eller lægger video ud. Men med det sagt, så er der ikke så meget andet at sige, så bye bye, folkens!